Jeg tror, det er det, der er for meget uligevægt i vores forhold, det er, at hun er mega sej, og jeg har ikke det mest action-packed, jeg har oplevet de sidste 3 år, det var, at jeg smækkede mod min lejlighed. og det, der skete, det var virkelig traumatiserende, fordi det var ikke den der, hvor at døren den er lukket, og så har man glemt sin nøgle, og så er man sådan en, nå, det var også træls. Det, der sker, det er, at døren den er sådan ved at lukke på grund af gennemtræk. Sådan rigtig langsomt, og jeg er på vej væk, jeg skal ud med noget skrald, og så kigger jeg tilbage, og så kommer jeg til at se, nu kommer jeg til at smække mig ud, sådan allerede inden det er sket, og så går jeg i panik. Fuldstændig, fordi altså, jeg ved ikke, fordi mit liv, Call of Duty er derinde, jeg har ingenting herude. Andet end ensomhed og mørke, så jeg står sådan, jeg ved ikke, hvad der skal ske, når jeg har aldrig smækket mig ud før, så jeg sådan, skal jeg dø herude nu, skal jeg til at spise skrald for at overleve? Så jeg går alt i min hjerne siger, kom hen til døren, inden den lukker. Så jeg er fuldstændig i panik, sådan, fuck, og sådan smider det der skrald, løber tilbage, og døren den når lige at lukke, hvor jeg sådan tager i håndtaget, og så ringer jeg på min egen ringeklokke. Rigtigt. Jeg går på min egen ringeklokke. Og jeg ved ikke, hvordan jeg havde reageret, hvis nogen havde åbnet på det her tidspunkt. Hvis der var en eller anden, der bare, ja, du kommer bare til alle. Her har boet under din seng. Så jeg står derude, når jeg smækker mig ud, og jeg står i nattøj på det her tidspunkt, med sådan en lille Spider-Man pyjamas. Totalt cute. Så kommer låsesmeden forbi, eller ringer. Jeg har ikke en, der bare går. Har du smækket ud nu? Kommer igen i morgen. Så jeg går forbi. Og jeg har altid troet, at låsesmede, det var sådan noget fintfølende noget, ikke? Hvor man sådan lirkede et eller andet og havde noget laser, der gik ind i låsen og sådan noget. Mission Impossible tema og sådan noget. Det var sådan helt vildt fint. Men nej. Det han havde, det var, at han havde sådan en stor nøgle-ting, som han bare smaskede ind i låsen. Prøvede at åbne, når den så ikke gik op, så tog den ud og startede forfra. Og det var det. Så var det bare den samme bevægelse i 10 minutter, hvor jeg kan se, at han er i gang med at voldtage min hoveddør. Hvor jeg bare kan stå og vente på, at han sidder 2 sekunder, så skal jeg være der. Kommer den lige her, så. Nej! Nå! Heller ikke! Igen tog jeg fejl. Der tror jeg, den var der. Sidst forsøg. Nej! Der tøv sig det ellers. Ikke nej. Lige ved og næsten. Ingen mand i hesten. Nu kommer den. 2 forsøg tilbage. 1 forsøg tilbage. Så er der... Nej! Igen tog jeg fejl. Nu troede jeg det ellers. Det er ellers her, den kommer. Du er godt klædet til at komme ind. 2 sekunder. Sidst forsøg. Nu tror jeg... Nej! Igen tog jeg fejl. Og jeg kan ikke lade være med at tænke... Hvis det er sådan, han er med finfølende ting, så vil man virkelig gerne se ham hjemme i sengen med sin kæreste. Må man bare sådan, prøv at sprede dem, skat, så se om vi kan få dig til at komme med det her. Nej! Hvad med den så? Var det bedre? Hvad med nu? Jeg tror, den skal bores op.